Jeg vil lige vise jer, hvordan man kan bruge en gua sha til en massage. Jeg har vist jer, hvordan man bruger kopperne for at lymfedrænere væsken væk fra ansigtet. Gua sha'en, den kan du bruge inden eller for sig til at løsne muskler og spændinger i ansigtet. Og jeg vil lige advare jer, fordi at det behøver ikke kun at være dejligt. Den kan virkelig også gøre nillernaller, men den kan simpelthen gå ind og sådan knuse de her muskelspændinger, der er i musklerne i ansigtet. Det jeg gør, det er, at jeg tager en olie til ansigtet. Jeg bruger den her Age Repair Miracle Drops fra Team Dr. Joseph. Den er mega lækker, og så dufter den fantastisk. Så man får lige sådan en spa-wipe over det hele. Jeg har den her gua sha, sådan vi kalder den fisken. Jeg starter lige så stille hernede fra hagene og kører op langs kæben. Og det må altså gerne knæs. Jeg ved ikke, om I sådan kan fornemme det, men og det må den altså gerne. Så kan vi lige vende den om. Ligesom køre opad. Lige få løsnet lidt op her. Så tager jeg den og drejer den her vej. Og lige varmer musklerne op her. Jeg har specielt mega øm herinde. Og der hvor man sådan ligesom tykker i kæben. Vi kan se, at jeg bliver allerede helt rød. Sådan en 6-10 gange, så har vi varmet godt op her. Jeg kan mærke, at den er ligesom sådan her under mit kæbe, eller mit kindben. Så tager jeg enden her. Kommer sådan godt ind under kindbenet. Og shit, det gør nillernaller. Man kan virkelig blive overrasket over, hvor ondt det gør. Så kan jeg køre den rundt om øjet her. Så kan jeg vende den sådan her. Inden på øjet, så er der ligesom et punkt her. Der. Hvor du ligesom trykker den ind og masserer rundt. Og bare gør det lige et par sekunder. Det skal ikke være sådan, at du ikke kan holde ud, men det må mega gerne gøre ondt. Og jeg ved ikke, om I kan se på mig, det gør virkelig ondt. Og lige leder væsken ud mod lymferne. Så kan du gøre det, at du kører op her i panden, og jeg trykker altså til. Det må man gerne. Vi prøver ligesom på at løsne musklerne. Og også gerne op i hovedbunden, ligesom. Det var en lille guide til, hvordan I kan bruge gua sha'en. Man kan også bruge den, mens man sidder i sofaen og sidder og glor fjernsyn. Så giv den gas. Det er virkelig skønt at få løsnet de her muskler op. Du kan også bruge den her på musklerne i nakken. Og her må man også gerne give den gas. Man kan sådan faktisk nærmest komme til at se sådan helt blodspringt ud, fordi man kan se, at man får løsnet rigtig godt op i sine muskler. Den her, den skal jeg i.